så kan du måske se den sådan til dernede. Gør den det? Nej, den er, der er så 4-5. Ja, ja, det gør den. Ej, hvor er det luksus? Okay, 1-2-3 til. Skal du bare spørge? Ja, bare spørge. Så er der nogle medier i gang. Her starter vores rejse. Vi vil gerne finde ud af, hvilken type mennesker, der vælger at samle to komplet fremmede piger med på deres vej. Det har ført os til, at vi har brugt en eftermiddag på landevejen. Bliver vores fordomme bekræftet, eller bliver vi kun positivt overrasket? Det vil vi finde ud af i den her video. Sæt jer godt til rette og nyd videoen. Okay. Wow. Ja. Hey. Til Rikke. Det der skal ud. Det skal ud, ikke? Vi skal lige vente på, at der kommer nogle biler. Vi starter rejsen i Ryslinge, og efter bare 5 minutter i regnen, bliver vi samlet op af en kvinde. I bilen fortæller hun os lidt om hendes forhold til blafning. Ja, tør jeg godt at tage med. Ja, det er rigtig godt. Og fordi jeg sagtens kan føre jer til Rikke her. Men jeg har ikke så tit mere, at man møder unge mennesker, der står gammel. Jeg synes, tidligere der stod de rigtig meget ude til vejsafkørslerne og sådan noget. Ja, til København, eller altså, det er jo også en, altså, også en billig måde at rejse på. Ja. Men du har også selv blaffet, har du? Jamen kun en enkelt gang, og det var egentlig derfor, jeg tænkte, det tør jeg godt. Netop fordi jeg bare havde den fedeste oplevelse. Kan jeg sætte jer over med Lidl der omkring min løb? Pas jer. Sådan. Tusind tak. I er velkommen. Tak, tak. Ej, hvor sjovt. Det var mega sød. Hvor skal vi hen nu? Vi skal vest på. Vi skal vest på. Til Hillerslev. Næste stop er mere vest på. Mere specifikt ender vi i Hillerslev. Et sødt par vælger at tage os med. Når du kører forbi Lasser, så viser du sådan relativt hurtigt. Ja, det er rigtigt. Gør du eller gør du ikke? Mm, det er rigtigt. Og jeg, så må man sige, to unge piger har man ikke så svært at tage med. Nej. I forhold til selvfølgelig, hvis jeg sidder to ud. Ja, ja. To mænd. Så er Lisa, så er vi her. Yeah. Godt nok også søde. Helt vildt. Indtil videre, så er jeg positivt overrasket. Nå, hvad skal vi så nu? Vi valgte at tage tilbage mod Ringe, og i Hillerslev blev der vinket og smilet til os fra de forbikørende bilister. Efter lang tids venten holdt en hvid varevogn ind. Selvom det var lidt nøjeren, valgte vi at tage med den. Det viste sig at være en lærer, der arbejdede på en specialskole, og vi var de første blaffere, han havde taget med. Jamen, god fornøjelse med resten af dagen. God fornøjelse med missionen. Det har været tre gode oplevelser indtil videre. De har alle sammen været sygt venlige. Ja, de har været mega søde. Nu er den i gang, er det ikke? Jo. Det var sygt grænseoverskridende. Det var virkelig grænseoverskridende. Og så har vi kørt med to på sådan. De havde haft blaffer med før, og en han havde ikke. Så er vi klar til næste stop. Endelig var vi på vej hjem igen. Den her rejse har fået vores øjne op for, at der som blaffer stort set altid vil være nogle søde, rare mennesker til at hjælpe med dit liv. Den her oplevelse har været super god, men selvfølgelig skal man altid være forsigtig, når man kører sammen med fremmede mennesker. Vores dag fuldendt. Det var mega godt.